Jeg tror, der er flere forskellige grunde til, at folk går på kaffebar og folk kommer her. Men altså det sociale aspekt, selvfølgelig, det er en forholdsvis billig sådan hverdagsluksus, som rigtig mange mennesker har taget fint til sig. Vi prøver sådan at værne rigtig meget om detaljen i alt, hvad vi laver. Og så prøver vi at skabe nogle imødekommende og sådan hyggelige rammer med god musik. En god kop kaffe er et resultat af rigtig mange mennesker, der arbejder sammen for at skabe en god sådan smagsoplevelse.